når jeg vasker op, så bruger jeg de her 2 blå baljer. Man kan også bruge dem dernede, men jeg gør typisk det, at den der, det er så filtreret vand heromfra. Filtreret vand, som jeg har varmet, og filtreret koldt vand, som jeg skyller tingene af i, for så sætter jeg det nemlig bare herover. Jeg bruger faktisk den her til at sætte bestik i blød i, når det er beskidt, fordi så lader jeg bare en hel masse ting være her. Sætter bestikket i blød, så det er nemt at vaske af, fordi før jeg putter det i det filtrerede varme vand, så har jeg faktisk renset det hele af, skyllet det hele af i en balje med ufiltreret vand. Fordi der er jo hele tiden knaphed på det der varme vand, der er helt rent. Så derfor skyller jeg hele baduljen af i bare ufiltreret vand herfra. Og så går jeg i gang med at vaske op i rent filtreret varmt og rent filtreret koldt til at skylle af i. Og så sætter jeg den nemlig herop, så kan det bare stå på. Check!